Den der frustration, jeg har. Jamen, vi bor her i et 70'er parcelhuskvarter i Kolind, midt på Djursland, som er et meget, meget stille og roligt villa-kvarter. Masser af børn og ro og fred og luft. Der var rigtig dyrt i nærheden af Aarhus, hvor vi boede på det tidspunkt, så vi begyndte at kigge lidt længere ude. Jeg havde nogle venner, der flyttede herud og fandt ud af, at der var til at betale sig for et hus, og at man får rigtig, rigtig meget for pengene. Efter vi flyttede herud, jamen, så har vi har ikke fortrudt et øjeblik, og vi skal aldrig, vi skal herfra. Vi finder os rigtig godt. Her der kan vi bare åbne dørene, og så kan vi sådan set gå lige fra sengen og ud på terrassen eller ud på græsset, hvis vi har lyst til det, ikke? Og det skaber jo en frihed også med hunden, at hun bare kan blive lukket ud en gang imellem, ikke? Der er bare så mange ting, man kan lave herude. Vi har jo fodboldbaner nede ved klubben, og så er der på det gamle kraftværk, der er lavet om til en skaterpark. Selvom man er på landet, så er der jo ikke, der er ikke langt til hverken Grenaa eller Randers eller Aarhus, hvis man har brug for at komme til lidt større handelsbyer.